Og velkommen til Rennes Kreative Verden. Jeg hedder Karina, og jeg håber, I har haft en rigtig god jul og kommet godt ind i det nye år. Det er jeg i hvert fald fuld gang med dagligdagen igen. Så nu fik jeg lyst til at vise lidt af det, jeg har fået tiden til at gå med. Måske det kunne inspirere nogen. Jeg er i hvert fald selv utrolig inspireret af alle de podcasts, jeg ser rundt omkring. Så vi kan jo starte med en, som jeg har nævnt for et stykke tid siden, i en af de andre afsnit. Det var den her 3 i 1 af Lene Randorf. Den er så flot og så lækker herpå. Men det var også en udfordring med de her tre forskellige farver, tre forskellige mønstre. Så det var noget med at holde tungen lige i munden og kigge godt efter, hvordan hver eneste lille linje i teksten. Jeg kan ikke lige huske, hvad den er strikket i, men det skal jeg nok skrive her. Og så er jeg blevet færdig med min søster Irene cardigan, og den blev fuldstændig, som den skulle være, meget, meget fin. Det er jo en Hanne Larsen-strik. En masse af lækre farver og mønstre. Og den er jeg virkelig glad for. Det eneste, jeg skal vende mig til, det er, at knapperne sidder, som de gør. Så den gaber. Og det er meningen. Der er jo så hægtet den her transe, tror jeg, man kalder den. Ned langs med kanten, og det vil jo selvfølgelig gøre, at knapperne sidder på den her måde. Og det skal jeg lige vende mig til. Men jeg synes, det er en bluse, som man både kan have en skjorte indunder, og ellers bare de her lange ærmede sweatshirts, eller hvad man kalder det, både hvid eller sort. Bare sådan en billig en fra Bilka. De er gode til meget strik, synes jeg. Men det er strikket i Twini. Super soft twinny. Og til at starte med, da jeg begyndte at strikke, der tænkte jeg, der brød mig faktisk ikke meget om det, fordi jeg synes ikke, det blandede sig godt ind til hinanden. Garnet lagde sig godt nok. Men der stod så også i opskriften, at når det blev vasket, så vil det blive helt anderledes. Og det er i hvert fald rigtigt. Det er blevet så godt. Og så er der det her med drejet rib. Altså, jeg kan bedre lide en almindelig rib. Jeg synes, at den er mere hullet og meget åben. Men det er jo smagssag. Men i hvert fald en god trøje, som var rigtig god at følge. Ja, den er meget tydelig, og der er skrevet lige præcis ud for hver farve, hvad det er for en farve. Og så er der lavet en firkant ude fra siden her, som man kan se. Okay, lyset. Men lige nøjagtigt, så ved man, hvilken en, der er den dominante. Det synes jeg er dejligt, for det kan jeg nogle gange være i tvivl om. Så den kan godt anbefales at strikke i hvert fald. Den er blevet rigtig god. Ja, hvad har vi så mere? Ja, så har jeg så hægtet lidt på et tæppe til min svigermor, som jo bor på plejehjem og som er meget dement. Og jeg synes, hun skulle have et tæppe, hun kunne varme sig ved her i vinter. Det er blevet meget farvestrålende tæppe. Jeg synes, at det er blevet rigtig pænt. Normalt er ikke til så vilde farver blandet ind i hinanden, men når man er dement, så skal man have noget, der er genkendeligt, og det er det her tæppe i hvert fald. Så det håber jeg, hun er blevet glad for. Det er hæklet, det her, jeg tror bare, det hedder bølgemønster. Så det skal jeg nok lige vise på et billede. Jeg har været til Masker i Masken sammen med to veninder, hvor vi var rigtig rundt og kigge på det hele. Det var rigtig hyggeligt. Der var mange fristelser. Vi manglede lidt, der var nogle gode tilbud,
Men det er jo klart, håndfarvet garn og alle de lækre kvaliteter, det koster jo. Men jeg fik da købt lidt garn til et par sjaler, tørklæder, til mine to ældste døtre. Jeg fik købt, så jeg kunne strikke den her. En gratis opskrift fra Drops, og den hedder Fresh Rain. Og den har jeg strikket to af. Jeg har dem desværre ikke mere, fordi ja, det er jo julegaver, så dem har de jo fået. Men jeg strikkede det i Camijonets, tror jeg det hedder, garner med glimmer i. Og de var bare flotte. Dem købte jeg til Maske af Marsken. Og den ene farve, det var det, der hedder Njor. Og den anden farve, det var den, der hedder Denim. Det er nok spejlvendt måske. 75% superwash merino. Og 20% nylon. Og 5% gold. Det var det her sparkle. Så som I kan se på opskriften, så er det ikke et særligt stort tørklæde. Så jeg vil gerne have det lidt større, så jeg blev egentlig bare ved med at strikke videre. Man starter herop, og så strikker jeg egentlig bare videre her. Laver til en omgang mere af det her, sådan at jeg brugte hele nøglet. Så det har jeg fået lavet to af. Og de blev rigtig søde. Og pigerne blev rigtig glade for det. Så det var jeg meget heldig. Så har jeg fået strikket nogle julesokker. Og det har jo så også været adventsgaver. Så det kan jeg desværre ikke vise lige her, men jeg kan sætte billeder ind af det. Og nogle af dem, dem til mine svigersønner, dem så jeg sidste gang. Enten var jeg i gang med dem, eller også så var jeg blevet færdig, måske med den ene. Jeg kan i hvert fald sætte billedet ind af dem. Og de bliver også glade for dem, og de passede. Dejlige sokker, flotte mønstre og lækkert garn, som jeg også nævner i, det nævnte jeg i sidste afsnit. Og jeg har strikket et par julesokker i garn fra Rubi, som de fleste nok kender, med glimmer i. Der fik jeg strikket et par til mine to ældste døtre. Og det tog jeg ud for den opskrift også fra Rubi på julesokker. Så der sætter jeg lige et billede ind. Og de blev rigtig glade for dem. Og de var lidt store, fordi når man strikkede efter hvad hedder det, størrelsen på det, der stod i opskriften, så er de altså lidt større, end hvad deres fødder i hvert fald var. Det kommer noget med strikkefastheden, det skal jeg ikke kunne sige, fordi jeg har ikke, det har jeg ikke kigget efter på dem. Hvad har jeg så mere? Så har jeg strikket vanter. Inde på Ravelry, der så jeg, at der var sådan en opskrift. Man kunne være med i sådan fire. Og man simpelthen fik abonnement, og så fik man en ny opskrift hver måned på handsker. Eller vand, der er det vel. Og jeg beklager, jeg kan simpelthen ikke finde banderolen på den. Så jeg kan ikke sige, at hver gang. Det er noget uld, og det er super blødt og lækker. Jeg har prøvet at have dem udenfor, men jeg synes, det er lidt koldt at have på. De er gode til det der med hænderne i lommen, eller hvis man skal køre bil. Men lækre, det er det, og flotte.
udfordringen var jo at få dem pæn her i siderne, så det hele tiden var en pæn kant her. Og jeg strikkede egentlig det her par først. Men det var til en af mine ældste døtre. Og der kunne jeg godt se, at de blev for små, for de passede mig. Og så gjorde jeg simpelthen bare det, at jeg gik op i en større pind. Dem her, de er strikket i med 3 mm pinde. Og da jeg så skulle have nogle større, så gik jeg bare op i 3,5 mm. Så passede de to andre piger. Så jeg strikkede 3 par i alt. En sæt til Caroline, og et sæt hver til de store piger, Cecilia og Nana. Og jeg synes, de er så flotte. Og det er det, der hedder... Jeg havde ikke skrevet det ned et eller andet sted. Jo, det har jeg. Skiendia, eller sådan noget. Jeg tør næsten ikke at udtale det. Så fandt jeg det. Det hedder The Nordic Mitten Club Skiendia Knits. På Ravelry, hvor man så simpelthen fik de her opskrifter en af måneden, tror jeg det var. Og det kan jeg i hvert fald godt anbefale. Jeg tror, det kostede omkring 160 kroner at være med i det. Så synes jeg da lige, vi skal snakke om Nannas hæklerier, min ældste datter. Jeg har jo fået julegaver. Og hun havde lavet et tæppe til mig. Det er så fantastisk lækkert. Det er meget svært at vise her. Så jeg sætter nogle billeder ind af det. Det er hæklet i akryl. Og det er normalt ikke så meget for, men jeg vil sige, det varmer så skønt, og det er så lækkert. Jeg var slet ikke klar over, at hun var i gang med at hækle sådan en fantastisk tæppe til sin mor. Men det er jeg godt nok glad for. Det har jeg slet ikke vidst, at hun havde i gang i. Jeg skal nok sætte nogle billeder ind, så I bedre kan se, hvordan det ser ud. Der er masser af detaljer, og så i lille farver, som jeg godt kan lide. Og ikke nok med det, så har hun også hæklet, og lige tilbage til tæppet. Jeg sætter også mønstret ind, et link til mønstret, så I kan finde, hvis det skulle være noget, I kunne tænke jer at hækle. Og så har hun hæklet en tehætte til mig. Nu ser den lidt bulet ud. Jeg har haft den i brug. Og det var inspiration fra nettet, hun har fået. Men er det endda ikke flot? Simpelthen så flot. Og de der skønne pasteller. Den har jeg desværre ikke noget mønster på, fordi den har hun bare selv lavet ud af hovedet. Så flot det er den. Jeg kan godt lide, at den er lidt stiv i det, fordi så er den nem at sætte ned over tekanten. Så to rigtig gode julegaver, jeg fik der. En anden julegave, jeg har fået, det var fra min mor. Og det var fordi, jeg ønskede mig jo sådan en her. Og til at have alt mit grej i, ja, nu roder det lige lidt, fordi jeg har jo gang i mange ting jo. Ikke fordi jeg ikke har masser af poser og tasker, nu jeg kan have en striktøj i, men den her, den er virkelig praktisk. Der kan man lige have det hele. Så den er jeg rigtig glad for. Men ellers så fik jeg egentlig ikke noget sådan strikketing relateret i julegave. Men jeg fik så til gengæld en ny symaskine. Og det var dejligt. Den fik jeg af min mand. Jeg havde syet sådan en lille punkt til min mands datter Cecilia, som også har fået en ny symaskine i fødselsgave, og da hun ønskede sig den her. Og jeg sad jo og brokkede mig over, at min symaskine er ikke syet pænt nok, og det havde min mand jo så lagt mærke til, og så købte en ny symaskine til mig i julegave.
Så det var bare dejligt. Så nu kan jeg rigtig komme til at sy. Og så har jeg jo været på højskole sammen med min mor i Rødding, på Rødding Højskole. Og det var i Strik, så det passer, tror jeg det hed, som var emnet, og med Lene Randorf som lærer. Og jeg siger, at det kan jeg anbefale. Det var virkelig en fantastisk oplevelse. Altså dejlig mad, dejlig underholdning og masser af inspiration. Og Lene er jo også bare dygtig. Det er jo også Lene, der har lavet det tørklæde. Den samme person, Lene Randorf fra Lille Strik. Og det er jo skønt bare at være i sådan en boble, hvor man ikke skal tænke på andet. Og vi fik jo lært en masse om at designe vores eget strik. Og det er jo det ud fra den her bog. Meget god bog til, hvordan man kan prøve at designe sit eget strik. Og hvordan man beregner det og sådan noget. Jeg vil sige, jeg tager hatten af for designerne. Det er ikke bare lige noget, man gør. Det tager lang tid, og det skal beregnes. Og tal har aldrig været det, jeg var bedst til. Så jeg fik da min sag for mig, men det var jo dejligt, når hende, Lene, hun kunne hjælpe os. Så det var en god uge. Virkelig spændende. Og har jeg den med? 2 sekunder. Jeg har fået designet. Et design startede med en masse mål, kan I se. Det skal jeg igen på. Masse mål og streger og alt muligt. Og det var sådan, at designet startede, når jeg skulle se ud, fordi jeg tænkte, det skulle bare være enkelt. Fordi det er først, jeg startede ud på, fordi jeg tænkte, der tog jeg efter, hvad jeg godt kunne tænke mig at have på af bluse, og ikke så meget, om det var noget, jeg kunne finde ud af, når det var første gang, jeg skulle til at designe noget. Og det blev lidt for kompliceret, så jeg startede forfra. Ganske almindelig bluse, opfra med rib og ned. Uden noget særligt i det, og så rib for neden, og så skulle det egentlig være rib her også. Og jeg havde taget mit garn med, som jeg selv jo har farvet, da jeg var på kursus ved Knit by Moltrup, hedder hun, ja. Og det var jo det her sådan garn. Så nu kunne vente rigtigt. 70% superbrost merino og 30% silke. Rigtig lækker garn, og jeg havde så farvet det i grønne farver med nogle karamelnister. Og da jeg var færdig med den, så havde jeg godt nok lige kommet til ikke at bare at lave ribkanter for neden på ærmerne. Jeg lavede noget smuk. Vi synes simpelthen, det er så pænt, det der smuk. Og det blev rigtig godt. Og da jeg var færdig går aftes, så prøvede jeg den, og den sad bare, og det var bare lykken. Lige indtil jeg vaskede den. Fordi jeg havde selvfølgelig lavet strikkeprøver, ellers så kan man ikke beregne mønster, vel? Så alt var godt. Men hvad jeg ikke havde gjort, det var jo, at jeg havde ikke vasket mine strikkeprøver. Så jeg er ikke klar over, at det her garn, det giver sig rigtig meget. Altså, hvor den her trøje sad sådan der før, så sidder den nu sådan her. Ja, jeg kan prøve at tage den på. Lige et øjeblik, så tager jeg den på, så kan I se, at den er helt galt. Så har jeg taget den på. Og jeg vil sige, den gabte jo heller ikke sådan her overhovedet. Så fra at være en størrelse medium, er det nu blevet til en large, vil jeg sige.
Og længden er jo også blevet noget længere. Men det kan jeg sagtens leve med. Det er fint nok. Så er det bare sådan lidt større. Men ærmerne kan I jo godt se. Det går jo ikke. Den sad lige så fint der før. Men jeg tænker, for det første, så har jeg lært, at man lige skal vaske sine vaskeprøver, så man altid kan se, hvad der sker, når man ikke vasker det. Jeg bliver i hvert fald klogere. Og så tænker jeg, at det bliver noget med at simpelthen travle op herfra, og så strikke et nyt stykke smok her. Så tænker jeg, at de ærmer er reddet i hvert fald. Og herop, jamen den er jo strikket op fra og ned. Så jeg tror, det bliver noget med noget elastik. Sådan noget gennemsigtig elastik herop, som måske ikke kan gøre det. Det skal jeg se, for ellers så må jeg jo travle op her. Strikke en ny rib. Men ej, hvor er det træls, når man har strikket. Og så det viser sig. Jeg synes godt, det her kan lade sig gøre. Jeg har ikke lige fået sygt sammen her nu, kan jeg da lige se. Men så, men jeg tror, det kan reddes. Det håber jeg i hvert fald. Det bliver ikke sidste gang, tror jeg ikke, at jeg skal prøve at designe noget strik selv. Det er rigtig sjovt. Og jeg tænker også, at jeg skal prøve at strikke lige noget andet garn. Og se, hvordan den så bliver. Nok om den. En god bog. Med strik. Jeg har investeret i den her. Britas. Nej, der står faktisk Bitas, sjal og skjærf. Norsk eller svensk. Det ved jeg ikke. Det må vi kunne se. Måske et eller andet sted. Det er også ligegyldigt. Og jeg vil sige, da jeg strikkede dem her, der var det på engelsk. Og så vidt jeg husker, så har jeg ikke strikket fra noget på engelsk før, så det er jeg ret stolt af, at det lykkes. Men det her, det er norsk eller svensk. Så det er jeg godt nok spændt på, om jeg kan finde ud af. Men i hvert fald, så er der mange lækre sjaler der i. Og selvfølgelig skal jeg da prøve dem af. En eller anden af dem skal jeg da prøve af. Så den vil jeg virkelig anbefale, hvis man tør hoppe ud i sådan noget svensk eller norsk. Beklager, jeg ikke lige ved, om det er norsk eller svensk. Men må ikke det skulle lykkes også? Det tænker jeg da. Men det, jeg så skal til at strikke nu, ja, det er sådan lidt kedeligt faktisk, fordi der vil jeg strikke et mere af de her sjaler. Også hvor jeg bruger hele nøglet, fordi min mor har ønsket sig et sjal med ind til pigernes i fødselsdagsgave her i februar. Og jamen, da jeg var på Maske af Marsen, der købte jeg jo det her smukke garn. Og det er også fra Knit by Moltrup. Og det er jo 70% merino og 30% silke. Nu er jeg også så spændt på, om det også giver sig, når man har vasket det. Men altså, nu gør det jo ikke så meget, når det er et tørklæde, tænker jeg ikke. Så det går nok. Med det er virkelig smukt. Det er sikkert meget svært at se. Så det er det, jeg faktisk er i gang med og har planlagt. Det, jeg har ikke planlagt så meget andet. Jeg har set, at der er flere, der laver Make 9, hvor de skriver, hvad de kunne tænke sig at strikke, og hvad de har planer at strikketøj i det nye år. Og det synes jeg er spændende at følge med i, hvad folk har tænkt sig at strikke.
Og jeg tror, og jeg kunne sikkert også godt selv finde ni ting, jeg sådan allerede ved, jeg har på lager. Men jeg ved ikke rigtig, om jeg lige skal våge mig ud i en make nine. Men måske. Det kunne være meget sjovt. I hvert fald, så er det sjovt at følge med i alle jer andres. Jeg håber i hvert fald, at I er blevet inspireret. Ja, lige en sidste ting. Jeg glemte lige at fortælle, at jeg købte jo lidt mønstre, dengang jeg var på kursus for Lene på højskole. Og prøv lige at se den her. Og det er faktisk Lene, der står der. Hvad hedder den? Janets jakke. Janets jakke, tror jeg. Og den var der ude, og den var flot. Ui. Og den der købte jeg. En Agnes. En t-shirt. Så det kunne godt være, det var noget af det, jeg skulle til at lave. Men forhåbentlig, når vi ses næste gang, så har jeg fået den her til at passe. Det håber jeg da i hvert fald. I må krydse fingre. Er der nogen af jer, der også har prøvet at strikke noget, og det er blevet vasket, og det er blevet for stort, eller for småt, eller et eller andet, så må jeg endelig fortælle det. Fordi det kunne være sjovt at høre, hvad I har af oplevelser, og hvad I kunne gøre for at redde det. Så skriv det endelig i kommentarfeltet. Det kunne være sjovt at høre. Tak. Tak fordi I så med. Super hyggeligt. Glæder mig til at høre jeres kommentarer til de forskellige ting. Og ellers så håber I vil like. Så jeg kan fornemme, at I er derude et sted og ser med. Tak for nu. Hej. Thank you.